Ja, jeg står her i Gordi Kommune, hvor jeg har aftalt et møde med Gordi Kommunes borgmester, S.K. Ole Bevarelse. Ikke at forveksle med Varde Kommunes borgmester, S.K. Ole Besparelse. Og her er borgmester, jeg kan stå i blevet kontaktet med Vejdirektoratet på grund af jeres store kommuneskilte ved Vardevej. Ja, de synes jo, de var vel store, så folk de kunne blive forstyrret af at se dem. Ja, jamen hvad gjorde I så? Ja, men det var jo ikke så svært. Jeg gav jo bare teknik og kom godt på vejvæsenet besked om at flytte lidt tættere på by. For gårdevogne, de er nemlig ikke så let at forstyrre. Og med flytningen, det gik godt så? Jo, det gjorde det. Selvom det sænkede sig over vor kommune, så var der ingen sure mine. Teknikere kom godt på vejvæsenet, de stillede fuldtalligt, selvom det var efter fyreaften. Ja, nu må vi se, om vi måske bliver nødt til at lave en fælles afspacering rundt om Gorde Stadion. Og der står den her ikke som politisk nederlag, at du bliver nødt til at flytte den store skilte. Nej, tværtimod da. For jeg er blevet gjort opmærksom på fra min bagland, at det måske er den forkerte vej, vi har flyttet skilt. Og hvordan skal det så forstå? Ja, men vi kunne jo lige så godt have flyttet den længere væk fra centrum, og derimod have lavet det, som er så moderne parti, nemlig en storkommune. Gordi Storkommune? Er det, hvad I så pønser på for en tid? Ja, men det er jo det, der er så moderne nu om dagen jo, altså. Det er jo det er store enheder, det er vejen frem, hører jeg hele tiden i nyhederne. Flere svin i stallene, flere høns i burerne, flere børn i klasserne og flere folk i kommunerne. Du går i svensk stor drift. Helt sikkert. Vi har jo mange fine store skoler, fabrikker og landbrug lige i nærheden. Og dem har jeg da bestemt ikke tænkt mig at lukke, selvom jeg var borgmester for hele Mulletausen. Lige så lidt som min borgmesterkollega kunne tænke sig at lukke vores lille skole og samfund. Hold! Du går med andre ord ind på både stor drift og ikke stor drift. Jamen det gør jeg da helt bestemt. Man smider jo heller ikke håndvask ud, bare fordi man har fået badekar. Og med disse ord siger vi tak her fra Gordi Kommune og følger spændt udviklingen frem mod den kommende store kommune.